Hej, jeg hedder Merete, og det er mig, der er bag Wrap Jewels. Jeg vil vise jer i dag, hvordan man laver sådan et simpelt vedhæng med en oval sten. Man kan reelt set bruge alle mulige former for sten, og det fortæller jeg om lige om lidt. Men når man kan denne her video, I skal se i dag, jamen så kan man ændre på hele designet. Man kan begynde at putte nogle perler på måske, eller man kan putte nogle andre wire, man kan lave forskellige afslutninger. På et eller andet tidspunkt, så kan man begynde at lave nogle flætninger heroppe, eller man kan lave nogle accentsten. Så det vil sige, at den her teknik er simpelthen basis for nærmest alt wire wrapping. Hvis du kan lide, hvad du ser i dag, så må du meget gerne gemme og like videoen. Følg også gerne med til på at se, hvad jeg laver af andre smykker på Wrap Jewels på Instagram og på Facebook, eller gå ind på wrapjewels.dk, og der kan man også købe materialer, hvis man har lyst til det. Her er de ting, vi skal bruge til vores lille projekt i dag. Vi har en bidtang. Min den er lidt smallere end dem, man køber nede i byggemarkedet, men dem kan man altså også godt bruge. Man kan også købe dem fra forskellige hobbybutikker og så videre. Der kan man tit få et lille sæt med en bidtang, en rundtang, sådan en her, der er rund, og en fladtang. Og det kan man altså få forholdsvis billigt. Min fladtang, den er lidt tynd, men normalt så ser de nok sådan her ud. Det er kun fordi, jeg foretrækker den her til nogle forskellige projekter. Derudover så har jeg også lige taget sådan en nylon snude med. Altså, den har sådan nogle nylon her udenpå, og det er fordi, den er lige god til at rette wiren ud. Man kan sagtens gøre det med hænderne. Jeg viser begge dele her senere. Stenen. Vi har en capuchon. Det betyder, at den har en flad bagside. Det er nemmest, når man skal lære wire wrappe, at det har en flad bagside. Man kan godt lave det med almindelig sten, men hvis man gør det lidt nemmere for sig selv, så en capuchonsten. Denne her, den er oval, men til det her projekt kan du også godt bruge en rund eller en dråbeformet. Det bestemmer du sådan set selv. Derudover wire. Jeg har taget noget firkantet wire i dag til det her projekt. Det her, det er 20 gauge eller cirka 0,7-0,6 mm. Grund til, at jeg har brugt firkantet, det er, at den er lidt nemmere, når man skal starte og lære at wire wrappe, men man kan også godt bruge rund, hvis ikke du kan skaffe en firkantet. Jeg køber mine varer fra USA, men jeg sælger også firkantede wire i mindre portioner, så man ikke skal have sådan en stor rulle her hjem. Der er til rigtig, rigtig mange smykker i sådan en, og portoen kan godt være lidt dyr. Så hvis man har lyst til at starte, så må man gerne kigge ind på hjemmesiden, hvor jeg sælger de her, og ellers så kan man prøve at google det, og så kan man måske finde det andre steder fra. Og så har jeg en halvrund wire, som er 21 gauge, og det er egentlig en rund wire, der er skåret ned midt imellem, sådan så den har en flad bagside og en rund forside. Jeg skriver alle de her materialer nede i beskrivelsen nede under denne her video, så I kan selv se det, mens vi går i gang. Nå, det første vi skal, det er egentlig at rette wiren ud. Nu er jeg ved at snakke om den her nylon spids her før, men den er faktisk så tynd og blød, så jeg kan godt gøre det her bare mellem mine fingre. Jeg tager og presser på begge sider, ligeligt fordelt. Hvis jeg presser mere på den ene side end den anden, så bliver den bare, så begynder den bare at bøje til den anden side. Så, og det er egentlig, det er sådan lidt, man vender sig til det. Tager dem fra begge ender. Dut. Sådan der. Der kommer jeg lige til at bøje. Kan I se det? Jeg kommer lige til at trykke lidt ved den ene side. Så bøjer vi lidt den anden side. Sådan. Holder dem samlet igen. Sætter dem sammen. Og så gør jeg lige en sidste gang.
Sådan der. Så skulle de gerne blive helt lige i forhold til hinanden. Så tager jeg min halvrunde wire, og der skal jeg lige finde den matte side. Der er jo en flad side og en rund side. Den matte side er den flade, og så er den en lille smule mere blank på den anden side. Jeg laver sådan en lille bøj her, og så tager jeg min wire, og så finder jeg cirka midten, og så sætter jeg den her på. Nu fik jeg lige vendt det her rundt. Dutlut. Sådan her. Og grunden til, at jeg laver det her lille V, det er fordi, så kan jeg lige presse enden af wiren her op imod, samtidig med, at jeg hiver ned i denne her wire, og presser den hele vejen rundt. Vender. Og det gør jeg, fordi jeg kan sagtens køre wiren rundt om, men jeg foretrækker det på den her måde, fordi så bruger jeg ikke en masse bøjninger i den her wire. Når man starter ud med de her wire, så er de nemlig bløde. Men metal er sådan, at jo mere man arbejder med det, jo mere stabile og faste bliver molekylerne i det. Nu er jeg ikke molekylær biolog, eller noget som helst i den stil, men det vil jeg have lært. Og det er det, man gør også, når det er, man har lavet, altså hvis man smider smykker og så videre, jo mere man arbejder med det, jo hårdere bliver det. Og så er det, der er en større risiko for, at det knækker. Så for at den her wire, den også er blød, når vi skal arbejde med den senere, så bøjer jeg rundt om her. Antal af gange, det kommer lidt an på, hvor bred min sten er, eller hvilket design jeg ønsker. Jeg kan have det hele vejen herop, så længe at wiren kan gå op og dække herop i kanterne, eller jeg kan have det helt hernede, hvis jeg vil lave et eller andet hen over stenen og sådan noget. Jeg tror, vi laver en lille mellemting, fordi min sten, den er en lille smule spids. Så det bliver måske 10 gange eller noget af den stil. Sådan der. Så er det, man skal lige passe på, at wiren den ikke vender, så det var min lige ved at gøre. Sådan. Så klipper jeg, og det gør jeg. Jeg kan enten vælge at gøre det i den ene side. Det mindsker risikoen for, at man kan se, hvor man har stoppet wiren herfra. Det vil sige, hvis jeg klipper tættere på denne her side, jamen så skjuler stenen dem. Eller hvis det skal være mere sikkert, og det tænker jeg lige her til at starte på, der er det rigtig fint, så klipper man den cirka i midten. Så tabte jeg mit wire. Og igen, sådan der. Så tager jeg min fladtang, og så presser jeg lige ned. Lige nu der står wirene en lille smule op her. Så jeg presser lige ned hele vejen hen, så det sidder stramt og pænt her på wiren, og så klemmer jeg den lige sammen. Sådan der. Nå, det jeg skal nu, det er, at jeg skal presse denne her rundt om stenen, og jeg vil gerne have den samme runding. Jeg kan godt bruge noget andet for at lave den her runding, men lige denne her sten, den er en lille smule spids i det, så jeg prøver lige at se, om jeg kan få den helt stram og lægge ind imod stenen ved at simpelthen lige køre den her hele vejen rundt om. Sådan der. Super. Det, der er vigtigt, det er, at jeg ikke får den ud og køre på bagsiden her, men at den kører her hele vejen op langs med stenen. Sådan der. Og det samme i den anden side. Der har den lige fået sådan en lille knæk. Det er ikke så slemt, fordi at, det retter vi op på, når det er, vi laver den her om bagpå. Plus min sten, den er heller ikke helt lige. Sådan der. Så klemmer jeg heroppe for at få wirene ind og mødes. Det er heroppe, jeg klemmer. Jeg kan sagtens tage dem hele vejen ind, så der ikke er det her hul. Men hullet er rigtig, rigtig godt til at putte vores wire ind imellem. I hvert fald lige her, når man er nybegynder. Og det bliver denne her video. Det bliver sådan lidt til noget nybegynder. Så derfor så gør vi lige sådan, at den får et rigtig godt hul herop til. Min wire, den går en lille bitte smule ud af. Den er ikke sådan helt lige. Man kan måske se, at den sådan skråner en lille smule der. Så jeg tager lige min tang, og så drejer jeg den bare lige en lille bitte smule, fordi det så lidt skørt ud. Sådan der. Jeg tror, det var den anden ende nedad. Sådan der.
Så vender jeg lige stenen om, og så holder jeg heroppe med min tommeltot, lige så wirene går ud. Så får jeg lige fat i den yderste herude, og det kan jeg gøre med en negl eller en finger, og så skubber jeg lige den ind, sådan så der kommer derud til, så stenen den får sådan et lille sæde, kan man sige, at holde fast i. Og det gør jeg i begge sider. Og det er lidt svært, når jeg skal holde det så langt herfremme. Lige her til at starte på, der er stenen en lille bitte smule sådan wobbly, fordi den ikke sidder fast. Vi prøver at gøre det sådan, så det sidder nogenlunde lige. Det må også gerne se pænt ud på bagsiden. Det behøves det ikke, men det må det gerne. Sådan der. Så sidder stenen i her på bagsiden. Og hvis jeg gerne vil lave et eller andet og krydse henover og sådan noget, så er det der, jeg skal gøre det, fordi den sidder stadigvæk løs, og jeg kan stadigvæk poppe stenen ud. Jeg tænker, vi bare lige laver det samme her på forsiden. Det vil sige, at vi tager fat i den øverste wire, samtidig med, at jeg lige holder lidt igen her. Jeg tror lige, jeg gør det med en tang, og det er bare fordi, jeg gerne vil have det til at være lidt mere sådan crisp og lige. Det vil sige, at jeg tager den, og så drejer jeg den del, som er længst ned mod det, der kommer til at være vores hank. Det er den del, jeg vender ind af. Og så gør jeg det samme her. Så skal jeg så huske nu, det er den modsatte ende. Så igen op mod, og så vender jeg lige den der. Sådan der. Så sidder vores sten faktisk fast. Det gør den jo ikke, hvis jeg slipper herop, så kan jeg stadig tage den ud. Men lige nu, der sidder vores sten her i det lille bur, vi har lavet til den. Nu skal vi jo så tjekke, at denne her, den også sidder lige. Så vi samler lige vores wire her, ved lige at klemme dem bare lige lidt sammen her. Bøjer dem en lille smule ud af, og sådan der. Så har vi en fin symmetrisk sten. Så holder man på den her, samtidig med, at jeg tager min firkantede, eller halvrunde, wire. Igen, så laver jeg lige det her lille hak, sætter ind og hænger den fast på. Så sørger jeg for, at jeg har 3 wire. 1, 2, 3, der er over for 3 wire. Så det vil sige, det er ikke sådan her, så wiren den bliver skilt, men sådan her, så wirene sidder lige direkte over for hinanden. Og det kan man godt lige sådan til at starte på. Det kræver lige tungen lige i munden lige til at starte på. Den her, den gør jeg lige så stramt jeg overhovedet kan. Og så igen trækker jeg hele vejen ind, så den er stram og vender rundt. Og vender rundt. Og vender rundt. Sådan der. Så tager jeg den her, min fladtang, så tager jeg lige hernede, og så holder jeg lige godt på stenen, samtidig med, at jeg lige klemmer sådan lidt tættere på, så jeg lige kan få den lidt tættere på, og den ligger helt stram. Så tager jeg igen, lige hiver fast. Jeg holder godt fast i heroppe i hanken, og så strammer jeg lige det her. Skubber den godt ned igen. Sådan her. Og så vender jeg den her ende. Kom lige til at sidde her på siden. Og så klipper jeg den af. Og så klemmer jeg til. Nu har jeg lige givet denne her wire rundt om 3 gange. Så tager jeg den forreste højre, den forreste venstre, bøjer en lille smule fremad og lidt skråt ud til siden. Så tager jeg den her wire og kører rundt bagom, og så tager jeg den ind imellem, sådan så jeg faktisk kun
indkapsler de bagerste. Det her, det kan I kan ikke få det helt stramt, fordi vi har strammet det så meget, men I skal bare få den så tæt på som overhovedet muligt. Lige skubbe den lille smule ned med tangen. Og jeg skal lige passe på, at min wire den ikke drejer. Hele tiden sørge for, at det er den runde side, der er udad, og den flade side indad. Og så igen drejer jeg rundt. Hvis I kan se, så det jeg hele tiden gør, det er, at jeg hele tiden skubber wiren nedad med mine fingre, samtidig med, at jeg lader min tommeltot køre herinde på, sådan så jeg har den flade side udad. Og det er fordi, hvis man bare sådan sidder med den sådan uden, altså hvis jeg bare holder den sådan mellem 2 fingre, i stedet for at lade den køre hen over fingeren, så vil den her wire altså meget, meget gerne dreje sig en lille bitte smule rundt. Jeg kan se, at min anden gør det her noget. Og så er det her, den her nylon, den er rigtig god, fordi så kan man lige sådan, sådan. Og så kører jeg lige, og det gør jeg lige lidt hurtigt. Sådan. Jeg vil gerne have, at min hang fra det nederste og herop til er cirka 2,5 cm, fordi den her størrelse af stenen og sådan noget, så passer det. Det kommer så ikke så nøje, og nogle gange så tager jeg lidt af wiren af, og andre gange så gør jeg ikke. Jeg bøjer de 2 forreste fremad, og så klipper jeg lige af her på bagsiden. Klemmer til på alle 4 sider, lige for at det sidder så godt. Sådan giver det lige en ekstra gang mere. Og så klipper jeg lige af, så jeg bare lige har. Det er bare lige for den her. Og så bøjer jeg hanken. Og det gør jeg egentlig bare ved at presse det her rundt om mine fingre. De her 2 ender, dem tager jeg og putter her ind i vores hul. Det hul, vi lavede her. Putter dem her ind. Sidder her, tager dem til hver sin side, og så tager jeg lige min tang, og så tager jeg lige her foran, og så skubber jeg det et lille smule sammen, altså sammen, samtidig med, at jeg skubber den lille smule opad, fordi min ende sidder helt hernede, og jeg vil gerne have den lidt længere op, så den rammer. Sådan der. Sådan. Og den her har her. Sådan. Min ende hernede, det er, hvis jeg lige mangler en lidt pænere afslutning hernede, så har jeg lige det her tilbage. Nu ser det sådan forholdsvis pænt ud, så den stopper jeg egentlig bare her ind imellem og afslutter. Og det kan jeg gøre sådan, så den sidder derinde, og så klipper jeg den lige af helt tæt ind til. Sådan der. De her, de kommer her ind igennem her. Og så lægger jeg dem sådan rimelig langt oppe, bøjer dem lidt ind, og lægger dem her om. Og så tænker jeg, jamen det tror jeg egentlig, det er ok. Så klipper jeg dem af. Og det gør jeg, fordi jeg vil gerne have bøjet den her ende ind af her. Så det vil sige, så beregner jeg lige sådan, okay, det er cirka
2 mm. Sådan der. Nu har jeg sådan en meget, meget spids tang. Ellers kan man bruge denne her, eller sin rundtang, hvor man sådan lige kan få dem ind. Igen, jeg bøjer lige spidsen herude en lille smule. Denne her, nu viser jeg lige med det værktøj, som er lidt mere. Bøjer den en lille bitte smule, sådan der, og så, når den er bøjet, så presser jeg, så den bøjede, den kommer her ind og ligger. Dut og dut. Sådan. Så har jeg de her 2 her. Og det er dem, som er med til at gøre stenen vedhænget designmæssigt anderledes fra hvad det er. Jeg kan putte nogle perler på den her. Jeg har stadig noget halvrundt, som jeg tror måske jeg kan. Eller jeg kan tage den ene af de her, og så kan jeg sådan dreje den rundt. Så det gør jeg. Jeg holder bare fast herude i enden. Samtidig med, at jeg drejer. Så kan I se, så får den sådan en rigtig fin profil her. Og så kan jeg køre den her op. Måske lave en lille loop. Køre den lidt her rundt om. Og får lige en lille bitte dut. Klipper den af. Og laver en lille krølle. Det, der lige er lidt vigtigt, det er, at enden den ikke stikker ud af fra smykket, for så vil den gribe fat i alting. Så jeg tager lige nu, fordi den jo ikke sidder fast på en wire, og propper den bare lige ind bagved. Og den anden her, den kan vi bare lige køre ned langs med. Da. Og kører vi rundt om her. Og en omgang mere. But. Og det bestemmer I selv. Så tager jeg lige herom, klipper den af, sørger for, at den er lang nok, 2,5 mm, bukker enden og skubber den ind, så den sidder fast herinde på wiren. Sådan. Dut. Jeg håber, I kunne lide videoen, og følg gerne profilen. Jeg regner med at lave nogle flere, og del den, gem det meget gerne, rigtig gerne høre en kommentar, også hvad jeg kunne gøre bedre til en anden gang, og så videre.